Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Jeg hedder Jeppe, og jeg er et helt almindeligt menneske, der arbejder på Holkaskolen som lærer. Men derudover så har jeg det med at få alle mulige underlige idéer, både sådan, ja, til optræde, men måske også generelt i hverdagen. Sådan, ja. Er du her fra Viborg, Jeppe? Nej, hvad hedder det? Jamen, jeg er født i Horsens for lang tid siden, og så er jeg flyttet lidt rundt i landet. Så har jeg boet i Skive det meste af min folkeskoletid. Og flyttede til Aarhus på et tidspunkt. Jeg boede der i 10 år, og så ville skæbnen, at jeg kom til Viborg her for 8-9 år siden. Har du altid været kreativ, altså hele dit liv, eller hvad? Eller har det startet et sted? Nej, jeg startede med at ville have været noget så kedeligt som bygningskonstruktør. Okay. så er det ene med det andet. Så var jeg lidt inde i militæret, som egentlig gjorde, at jeg blev knap så autoritetstro, tænkte jeg. Jamen, nu vil jeg bare lave alt muligt andet, som ikke er så oplagt, som ikke lige ligger til højre benet. Hvorfor lige bygningskonstruktør? Hvad var det med det? Jamen, det var mest, fordi min far var ingeniør, og så tænkte jeg, det var noget af den retning. Jeg kunne egentlig også godt lide at tegne hus, det var slet ikke det, men alligevel så, ja. Så nu er det så andre ting, du tegner, eller laver i hvert fald. Ja, det kan man sige. Ja. Ja, der er jo mange former for måder at være kreativ på, jo. Ja. Så. Men du er så uddannet lærer, og kan du mærke det også, at din kreative sind ligesom kan få frit spillet det, eller hvordan? Ja, det synes jeg da helt sikkert. At, nu underviser jeg i håndværk og design og naturteknik, og det er jo sådan en fag, som gør, at man er meget eksperimenterende, både med, ja, med de ting, man laver, men også de ting, man undersøger inden for naturfag, så. Så på den måde så har man da lidt. Hvad er håndværk og design for det? Det er sådan lidt en, jeg kalder det en opgradering af hvad hedder det, håndarbejde og sløjt. Hvad hedder det? Så man har slettet de der to fag, og så bruger man faglokalerne, men lægger lige sådan et en dimension af design oveni. Så det er sådan mest det der med at kunne designe ting, vi gerne vil lære børnene. Og der skal man jo bare tænke meget ud af boksen. Ja. Så når man prøver på at få børnene til det, så kommer man jo også selv nogle gange til at være lidt kreativ. Så, ja. Så det er god gymnastik for hjernen. Ja, det er derfor, du så er blevet lærer for ligesom at give nogle kreative evner videre, eller er det en helt særlig grund til det? Hvad hedder det? Bygningskonstruktør, det ikke lykkes. Ja, jeg vil sige, ja, altså, jeg rodede jo lidt rundt sådan nogle år, 15-16 år i mit liv, og så lige pludselig så havde jeg en bachelor i idéhistorie nordisk, og så kunne jeg så tage to år på lærerseminariet, og så lige pludselig så var jeg jo lærer. Og det var jo egentlig noget, der sådan lidt. Det var lidt tilfældigt, det røg den der vej. Men ja, mere tilfældigt var det jo heller ikke, end at det var egentlig et fantastisk sted at lande, kan man sige. Så det har jo egentlig været. Det har været mange omveje til målet, ja. Og så kan det godt. Men nu kan det godt se, at det var måske det, der var målet. Ja. Så. Hvad for nogle omveje tog du, før du nåede til målet? Jo, altså alle har vel sådan et år af deres liv, hvor de er handicaphjælpere, og så bliver man træt af det, og så vil man gøre et eller andet. Så købte jeg sådan en kassevogn, som jeg valgte at køre til Aarhus i, og så havde jeg sådan mine ting i den, og boede rundt omkring ved dem, jeg kendte i Aarhus. Og så sådan lidt på skift, efterhånden som de blev træt af mig, så kunne jeg så flytte lidt videre. Og så studerede jeg kinesisk samtidig med. Okay. Altså, det lykkedes så ikke så godt, fordi at kinesisk er jo egentlig et frygteligt hårdt sprog. Og så er der også det med, at man skal jo nok til Kina, hvis man skal bruge det, man har lært. Og det der med at rejse for meget, det er aldrig rigtig sagt mig så meget. Så tænker jeg, nu prøver jeg lidt mere håndgribeligt. Så prøver jeg at studere lidt økonomi. Det tænker jeg, det er der bare noget med nogle tal. Det er da også nemt at lære. Der er nogle helt klare regler for det. Og det gik heller ikke så godt. Nej, det gik heller ikke så godt.
kommet, så blev jeg lagerarbejder et års tid. Og mødte en af mine kammerater, ville så starte med på idéhistorie. Og så sagde han, det var lige noget for mig, og jeg er jo nem at overtale. Så tænkte jeg, det prøver jeg også. Så der søgte jeg ind, og han havde jo lavet alle mulige, skrevet ned, hvad han har lavet hele sit liv, og hvilke bøger han har læst og sådan noget. Jeg søgte jo bare ind, og så var jeg heldig med, at de tog alle ind lige det år. Hvad er idéhistorie for noget? Ja, men det er sådan en slags filosofi, men mere sådan, ja, hvad skal man sige, det mere sådan praktisk orienteret, eller hvad skal man sige, hvor man gerne vil. Ja, jamen det er sådan lidt mere samfundsrelateret. Ja, okay. Ja. Og filosofi, det er jo mere sådan de gamle grækere og sådan noget. Ja, ja. Men det minder lidt om hinanden. Ja, okay. Nå, og så studerede jeg det på et tidspunkt lige nogle år. Ja, og så skiftede jeg til nordisk, fordi jeg tænkte, der var jeg sådan begyndt at interessere mig lidt for det der med digte og den slags. Og tænkte, jamen så var det da oplagt at begynde at studere nordisk. Og så på et tidspunkt fik jeg snøvlet mig sammen til, at jeg fik den der bachelor i idéhistorie nordisk. Ja. Så blev jeg dagpengeberettiget, og så... Ja, det er helt lige sådan noget, der er flasket sig lidt på en eller anden underlig måde. Ja. Og så kunne man komme på seminariet og studere nogle fag, som der så var mangel på som lærer. Og så, ja. Så det vil sige, det bruger du egentlig rigtig meget i måden, du laver digte og altså, når du er kreativ, så er det egentlig idéhistorien, der ligesom kommer ind i det, eller hvordan? Ja, jeg vil sige, det er mere sådan hverdagen. Ja. Eller, jo, på en måde så, jo, fordi idéhistorie, det går jo sådan til lidt spørgsmålstegn ved det hele og sådan noget, og ja. Også ved hverdagen. Så jo, på den måde så er det måske det der med, at man lige får lige et andet syn på det. Ja. Og så får man lige det beskrevet på en anden måde. Ja. Jamen, nu tænker jeg så, nu siger du så, at du var i Aarhus, og vejen derfra og læste en idéhistorie og kom videre derfra, men den i hulen er så havnet i Viborg. Ja, men det var så fordi, at min ekskone, hun arbejdede på musikskolen i Viborg. Og så efter at have kørt frem og tilbage i 3 år, så var hun blevet lidt træt af det. Og så, ja, så var datter der manglet, så synes vi sådan et sted, hvor hun, altså en have at gå ud i som børn. Det er nu engang sundest for børn lige at gå ud i, ikke bare sidde i en lejlighed. Og så, så besluttede vi os for at flytte til Viborg. Og, ja, og der faldt jeg egentlig til utrolig hurtigt. Ja. Sådan. Og der bruger du meget af din tid på at lave en masse kreative ting. Altså, Jeg vil sige, lige da vi flyttede til Viborg, der havde det lidt en pause med det der med at være kreativ. Okay. Også fordi så var vi inde i en periode med arbejdsløshed, især for lærere, især for nyuddannede lærere. Så der brugte jeg mig meget tid på at køre til Klovborg og Skanderborg og alle mulige andre mystiske steder hen for de der små jobs, man nu engang kunne finde. Og så bare få det hele til at fungere, altså med familieliv og arbejdsliv og det hele. Så der var ikke sådan et helt stort overskud til at være kreativ. Nej. Så det vil sige, der har nok haft en god pause. En god lang pause. Var det ikke bare den pause, inden det var? Jamen, den er sådan lige startet lidt igen. Okay. Altså, altid sådan, altså hvert år, så er vi har nogle kammerater, der har noget, der hedder De Gale Poeters Café i Aarhus Vestuge. Så sådan op til sådan nogle ting, der får jeg som regel lige snøvlet mig sammen til at få skrevet noget nyt. Ja. Så der har altid været sådan en årlig skriveperiode. Det er noget, De Gale Poeters Klub, det lyder helt... Ja, men det er... ja. Altså, det startede egentlig... Altså, ja, jamen, det var lidt snydt det hele. Altså, mange af de ting, jeg laver, de startede jo sådan lidt meget almindeligt og kedeligt, som bare digtoplæsning. Og så for at få noget publikum til at komme, så plejer man lige at... Ja, så er vi nogle stykker, der altid lige finder ud af at kalde det noget andet. Og så, Og så har vi så valgt navnet De Gale Poeters Café, og det har egentlig bare startet med at være digtoplæsning, men så er det så også blevet plads til alle mulige andet, fordi så finder vi på navnet, og så blev der smidt alle mulige udklædning ind i, og en gang imellem har vi også haft en med, der spillede noget musik, og ja. Og så spiller vi noget med noget kassettebånd, og det ender også altid med, at vi danser med publikum. Altså, så det plejer at gå helt. Ja. Ja, det bliver altid noget værre noget. Det plejer vi jo helt vanvittigt. Ja. Og så plejer vi bare at køre den så langt ud, vi kan. Altså, og hvad hedder det? Ja, som regel, så går folk jo. Men altså, de sidste, der plejer at være tilbage efter sådan de der
2,5-3 timer med underlige ting. Jamen, de får også en præmie, så, så har man lavet en perleplade til dem, eller, eller en, der har fundet et pænt billede, eller sådan noget. Så. Så er vi kommet til dagens historie. Frida ville gerne have børn, men Erik gik mest op i sit arbejde som postbud, og syntes i øvrigt, at de havde nok i deres hund. De havde en enorm grim hund, som de kaldte Dennis. Den kunne de gå ture med, og den krævede aldrig en barnepige, og så kom den, når de kaldte, og så gik den jo ikke i dyrt mærketøj, og man skulle ikke nødvendigvis fejre dens fødselsdag. Erik syntes på mange måder, at en hund som Dennis var mere praktisk. Dennis kunne endda komme med Erik på arbejde, når han suste rundt i kvarteret og delte breve ud. Det kunne et barn jo ikke, og Dennis kunne de forkæle med hundekiks og kvælehandelsbånd med navn, og mange andre ting, som et barn ikke nødvendigvis ville være satte. Erik var særdeles urokkelig. Han havde nok i sit arbejde og sin hund. Folk i kvarteret havde godt nok lagt mærke til, at Frida var blevet en smule tyk. De havde også lagt mærke til, at Frida gik og lavede, hvad Frida gik og lavede, når Erik var på arbejde. De vidste, at hun stod lidt sent op, og de vidste, at hun købte grøntsager. De vidste, hvor hun cyklede hen, når hun skulle slappe af, og hvor hun gik på café. De vidste alt om Frida og mere til. De snakkede selvfølgelig en hel del om både Frida, der ville have børn, og om Erik, der, ville, der havde nok i hunden. En dag, da Erik kom hjem fra arbejdet, havde naboerne sat sig til rette i haven, lige foran stuevinduet. Der var tre rækker med havestole i alle former og farver, kaffe, småkager og en vældig stemning af nabosløder. Inde i huset kunne man se Frida med en lille nyfødt dreng i armene. I starten kunne Erik ikke se, om det var en dukke eller et rigtigt barn. Men så klynkede barnet og lavede remoulade, eller noget, der lignede remoulade, og det fjernede alt tvivl. Er han ikke sød? Sukkede Frida. Og Erik tog en hurtig vurdering, sammenlignede barnet med hunden. Jo, sagde Erik. Han er et stort, smukt brev, der er sendt det forkerte sted hen. Han må tilbage til afsenderen. Erik udtrykte sig tit i billeder, som var påvirket af hans arbejde. Det fik ham til at forstå verden meget bedre. Jeg må hellere se at få ham leveret tilbage til faren. Erik tog barnet, lagde det forsigtigt i den tomme postkasse og afleverede det på postcentralen, hvor de fik en hylde helt for sig selv. Der var lidt bøvl med at finde afsenderen, så det endte med, at barnet boede der, indtil det blev 4 år. Hvor kommer din inspiration fra? Altså, hvor finder man inspiration til alt de sindssyge ting, du laver? Jamen, det er det, man skal jo. Det skal helst være en anledning til det. Altså, ja. Og tit så er det jo, jamen, så er det tit op til et arrangement, man lige får skrevet noget, eller hvis man, jamen, det er også ude, hvis jeg er ude og høre noget musik, eller i biografen, eller sådan noget, så synes jeg altid, at jeg kommer hjem og er inspireret. Ja, men hvis jeg bare går og tuller rundt for mig selv, så er det ikke altid, at jeg lige kan finde den helt store inspiration. Nej. Så er det også bare, altså i, hvad skal man sige, i kedsomheden, synes jeg også, jeg finder meget inspiration. Så hvis jeg har haft sådan en ferie eller et eller andet, hvor der bare ikke er sket noget, eller børn har været der hos deres mor og sådan noget, så kommer der også altid et eller andet mystisk. Enten så er jeg bygget om i huset, et eller andet mærkeligt, eller så er jeg skrevet noget. Ja. Så det er mere det der med, at når der sådan er helt ro, så begynder der at komme de der lidt. Ja. Spirer de der underlige ting frem. Ja. Det er sjovt. Ja.
Jeg kan godt tænke mig lige at vende tilbage til din til barndommen, altså, ja. Fordi du er enormt kreativ, men og som du siger, det er først noget, der er kommet senere. Så du har ikke været præget i barndommen af kreativitet, eller hvad? Nej. Ej, det har været stille og roligt. Min mor har været pædagog, og min far har været ingeniør og sådan noget. Og ja, så har jeg set en del fjernsyn. Men altså, jeg har også været ude, altså bare som en dreng, og rendt rundt, klatret i træer og spillet fodbold. Og ja. Så der er ikke sådan, der er ikke været skyggen af hvad hedder det, af kreativitet dengang. Nej. Og de der ting, vi skulle lave i skolen, man skal altid opføre sådan en rose og forskellige andre underlige skuespil i skolen og sådan noget. Og det er altid lykkedes mig at blive syg lige den dag, hvor vi skulle fremføre det. Så ja, ej, det er, så i min skoletid, der har jeg ikke været særlig stolt af den slags. Så det har jeg mere her senere da. Ja. Du nævnte før, at du kørte rundt i en lille kassevogn, du boede i Aarhus. Nu kan jeg tænke, nu vender jeg lige lidt tilbage til det, men ja. Hvorfor lige det? Altså, hvad gjorde det spændende at køre rundt i en kassevogn? Jamen, det er jo også bare altså, typisk mig sådan lidt impulsiv. Og sådan lidt, så havde jeg bare hørt, at det var svært at finde noget bo i Aarhus. Ja. Så tænkte jeg, og uden sådan at undersøge det, så tænkte jeg, jamen, så kunne jeg da bare købe en kassevogn at bo i. Ja. Og hvad hedder det? Altså, og jeg kunne garanteret, når jeg boede så langt væk, som jeg i Skive til, hvad hedder det, så kunne jeg være garanteret at få et kollegieværelse uden problemer. Men nu er det sådan lige den, hvad hedder det, ja, løsning af valg. Kunne man så det? Kunne man bruge en kassevogn? Altså, kunne det godt lade sig gøre? Jamen, jeg overnattede i den en enkelt gang, men ellers så sov jeg rundt omkring ved alle mulige, hvad hedder det, fordi der er altid nogen, der så får det lidt ondt af mig, og så, du kan da ikke bo der, hvor skal du bo hen i nat? Og så i weekenden, så kørte jeg så hjem til min mor og sov. Og så kunne hun lige forbarme sig over. Ja, det var det. Men Jeppe, du er også meget, hvis man kigger dit hjem, du er også meget, hvad hedder det, sådan økologisk økomenneske, eller i hvert fald går meget op i det, der du kan dykke selv. Ja. Og nogle svampe, der står i baggrunden her, og der er nogle forkyllinger, der står. Hvor er det kommet fra? Jamen, det vil sige, det er også noget nyt, vil jeg sige. Men det er vel også, det er også lidt affødt af både en ting, jeg har arbejdet med i forbindelse med arbejde i skolen, men også det der med, at jeg tænker, jamen nu, vi må hellere til at gøre noget for at redde verden. Ja. ja, og så tænker jeg, hvor starter det? Det kunne vi måske starte ved en selv. Det kunne jo være, at jamen, jeg har også sådan spekuleret lidt over sådan noget. Ja, nu er der selvfølgelig forkyllingerne og svampen og sådan noget, som man kan spise. Ja. Det er jo så ting, man ikke behøver at få pakket ind i plastik og købe ind i supermarkedet og fragte det rundt og sådan noget. Så jo mere man sådan kan holde på matriklen, hvad skal man sige, at spise, bare ude fra haven eller fra sin vindueskarm, altså jo mere emballage sparer man jo. Hvad hedder det? Ja. Så jeg sådan begyndt at tænke lidt i sådan nogle løsninger. Ja. Så den der kreativitet, den går sådan lidt hele vejen rundt. Ja. Det er meget impulsive handlinger, der styrer dig, eller hvordan? Ja. Det var det sådan lidt. Så kom man forbi en dyrehandel, og jeg tænkte, jeg har jo undersøgt sådan noget med hvad hedder det, melorm og sådan noget. Hvad hedder det? Så tænkte jeg, det kan du have, de her melorm derinde. Og så gik jeg derind, og så købte sådan nogle. Men jeg har ikke begyndt at spise dem endnu, så det ville jo være spændende, om jeg kan få dem til at yngle og sådan noget, og få dem til at... Ja, for det er vel også meget i dagens Danmark, er det jo meget det som kommer på, ikke? Altså, ja. Med, at man skal spise insekter. Ja, det er da. Ja, om 5 år, så skulle det være helt normalt. Men indtil videre, så er folk, dem der ikke sådan kaster op over det, de der selvfølgelig, de synes bare, det er underligt. Anvendeligt underligt. Ja. Ja. Men du nævnte, du har børn, Jeff. Ja. Du har 2 børn. 2 børn, ja. Ja. Og piger begge 2. Ja. Ja. Og bor så i Viborg. Ja, ja. Ja, de bor jo her hos mig halvdelen af tiden, og inde med deres mor inde i midtbyen for også halvdelen af tiden. Ja. Så de er også kreative. Sådan. Men det hvor gammel er din piger? 8 og 12. Ja, og de er også kreative, hvis du måske smelter lidt af på dem? Ja, det ved jeg ikke. Ej, jeg synes, at det er måske lidt bedre, lidt mere kreative end jeg er. Altså, i hvert fald til at tegne og sådan noget. Og, hvad hedder det? Det er utroligt ting, de kan. Ja. Jeg kan godt se i baggrunden, at der er lige et... Det er et gækkebrev, eller hvad det er. ja. Så, ja. Hvad hedder det? Ja, jamen det laver alt muligt også. Nogle gange så er vi jo i gang i limpistol og sådan noget. Og så. Ja. Så
bruger meget tid på det som familie og lave forskellige kreative projekter. Jamen, det er sådan lidt i perioder. Altså, så har vi haft sådan en perlepladeperiode på et års tid, som okay. hvor vi fik lavet ikke mange perleplader, altså med alle mulige mønstre og alle mulige figurer selvopfundne og hvad hedder det? Så sidste år der pyntede vi hele vores juletræ med perleplader. Ja. andre gange så er det noget andet, så er det tegning eller så er det ja, det er meget forskelligt, hvad det er vi kaster os over. Men det er meget perioder. Ja. Så det vil sige, at familien også præget af de impulsive handlinger, der kommer ind imellem. Ja. Så. Ja, vi kan lige nå en lille historie. Der var en mand, som hedder Anders. Han havde en utrolig spids, grim næse og gik altid rundt i en rødternet skovmandsskjorte. Anders havde en racehund, som han kaldte Karsten. Det var en hulkindet, tvehalet vortehund, som der kun fandtes to af i hele verden. Hund og mand var uadskillelige som benzin og vand. Tit gik de ture langs nogle braklægningsarealer, som hørte til nabogården, og Anders kunne finde på at kaste en pind, som Karsten skulle hente. Eller han sparkede den ind i en træstub. Eller han løftede den op og bed den i øret og lod den falde ned med hovedet mod en stor sten. De havde mange sjove lege, de to. Anders ejede et lille dambrug, hvor han opdrættede fisk, der kunne snakke. Der var alle mulige slags fisk, lige fra regnbueørreder til ål. Ja, der var endog en enkelt frø eller to blandt disse intelligente svømmere. Det havde taget ham ca. 20 år at lære dem at tale, men til gengæld kunne fiskene nu selv træne deres sprogkundskaber. Og med hinanden, så arbejdet var knap så tidskrævende, som det var i starten. Anders havde nu mere tid til at smøre sin hund ind i bortecremen og spidse sin lange næse med en blyantspidser. Hele planen var selvfølgelig, at fiskene på et tidspunkt skulle sælges til et af de utallige omvandrende bassin-cirkus, som huserede i området, og som tjente styrtende med penge. Men hver gang, der kom nogen forbi, nægtede fiskene at snakke. Og ikke nok med det, efterhånden begyndte folk at omtale Anders som ham den sære med dambruget, eller ham den grimme med den grimme skovmandsskjorte og den klamme hund, der tror, at fisk kan tale. Eller endnu værre, ham med den forvaskede skovmandsskjorte, der lugtede af fiskefoder. En dag blev det for meget for Anders. Han sagde farvel til fiskene og satte ild til hunden og drog ud i verden og kun iført skovmandsskjorte. Ja, altså kun indført sin skovmandsskjorte. Ja, kun en skovmandsskjorte. Og et franskbrød, som han havde stjålet ved bageren. Jeppe, dit hus bliver også præget af, at det er sådan lidt kunstnerisk, det er sådan et kunstnerisk hus på en eller anden måde. Er det sådan bevidst? Er det simpelthen bevidst, at du har tænkt, sådan skal det bare være, eller er det sådan også en impulsiv handling? Ja, nej, det er ikke sådan planlagt på nogen måde. Hvad hedder det så? Jo, og så det er nok rimelig impulsivt. Så fik vi jo fat i nogle glastusser fra sådan en kræa butik, og så tænkte jeg, så begynder vi at male på vinduerne. Ja. Altså, så der er mange ting, der opstår. Vi havde også sådan en periode med forsøg, mig og min yngste, hvor vi skulle prøve at opløse alle mulige ting i vand. Så kom vi det på nogle, hvad hedder det, sådan nogle gamle kaffeglas og sådan noget. Så det blev også en del af udstillingen. Ja. Så der har vi prøvet at opløse forskellige slik og alt muligt andet. Så står det forskellige steder? Ja, altså, vi har samlet det i sådan en Amager-hylde. Ja, okay. Det meste af det. Ja. Men ellers så,
Jamen, vi kommer forbi så mange ting, så vi har også haft gang i noget med at lave krystaller og sådan noget, så det kan man jo gøre på alle mulige måder. Så, ja. Så de er også sådan lidt rundt omkring. Så det vil sige, at kreativiteten, den udspringer egentlig også af den impulsive handling, at det er det egentlig, der I finder ud af mange ting også. Ja, hvis vi lige kommer forbi et eller andet, så tænker det må vi lige kunne lave. Ja. Næste projekt, det bliver noget med, vi har lige købt ind til at skulle lave bolcher og sådan noget. Ja. Så har vi set nogle ting på YouTube om, hvordan man laver bolcher og sådan noget. Ja. Det bliver nok ikke lige så fancy som på YouTube, men nu prøver vi lige at sætte gang i det. Så. Er det der meget inspiration kommer fra, er det YouTube eller hvad? Ja, lige på det sidste har vi egentlig kigget en del på YouTube for at finde noget. Også da vi lavede krystaller og sådan noget, det var også sådan, der vi så det. Ja, det var sådan helt, altså, ja, okay. Ja. Men også sådan, jamen generelt også, nu har jeg lige, ja, jeg vil tilslutte toilettet til noget, til regnvand herude og sådan noget, så har jeg købt sådan en gammel pumpe fra, eller ikke en gammel pumpe, en pumpe fra, sådan man ellers bruger til skib, til at pumpe vand ud af skroget med. Ja. Hvad hedder det? Så når der lige kommer noget vand i regntønden herude, så kan jeg komme til at skylle toilettet med regnvand. Ja. Det er også godt økologisk. Jamen det er det jo. Ja, det ryger alligevel ned i toilettet, eller ned i kloakken, så kan jeg lige skal tage den omvej. Ja. Men du siger, det er sådan en relativt ny ting, det med det økologiske. Det tror jeg. Det vil jeg nok sige, ja. Altså, haven har jo på en måde altid været økologisk, fordi den har jo aldrig været sprøjet og sådan noget, men det er jo, i starten så var det mest dovenskab, nu er det blevet mere ja. Hvad hedder det, bevidst sådan lidt økologisk dyrkning, kan man sige. Ja. Der går meget op i det, der hedder permakultur. Hvad er det for? Det er sådan noget med, at man har i stedet for at have de der enårige grøntsager, som man sår år efter år og går og gøder på med alle mulige kunstgødning og sådan noget, så finder man ud af at lave et system, hvor det er sådan flereårige grøntsager. Og så er der forskellige systemer. Så kan man enten have en skovhave, hvor man sådan lader det gro i lag, altså med frugttræer og med buske, altså bærbuske, og så med nogle spiselige planter forneden. Så man har de der tre lag. Og så gælder det om ikke at grave i det, men så skal det sådan helst bare vokse. Bare stå for sig selv og bare ja, arbejde. Ja. Og så... Ja, så det er jeg begyndt at gå lidt op i. Ja, ja. Hvad kræver det? Kræver det ikke enormt meget tid? Altså. Jo, men lige i etableringsfasen, hvad hedder det? Men ellers så på sigt, så skulle det jo være helt fantastisk. Så kan det bare få lov til at gå, så går man ud og plukker det en gang imellem. Sådan udruster du dig som superhelt. Inden du kan starte din karriere som superhelt, er det vigtigt, at du finder din egen tøjstil. Du har sikkert bemærket, at de fleste superhelte har underbukserne på uden på tøjet. Det kan være, fordi de er tilgår lidt hurtigt med omklædningen fra civil til superhelt. Det kan også være, at de synes, det er smart. Hvorom alting er, så er underbukserne en vigtig del af superheltens selviscenesættelse. Hvis du synes, det er pinligt, at andre ser dine underbukser, kan du trøste dig med, at superhelte ofte er maskeret. Selv de mindste solbriller vil gøre dig fuldstændig uigenkendelig, så du vælger bare nogle solbriller eller en eller anden form for maskering, der du synes passer til din nye image. Kappen er også en vigtig del af superheltens påklædning. Personligt har jeg valgt et forklæde, som jeg lige drejer rundt, så det fungerer som kappe. Det har jeg gjort, fordi jeg laver en hel del mad, og forklædet derfor altid er lige ved hånden. Det er vigtigt, når du står foran en udfordring, eller at du lige har løst et større problem, at du har en form for kappe, der kan blafre i vinden. Hvis du har langt hår, kan det også gøre det ud for en kappe, men ellers finder du bare noget, du tit har ved hånden. Et viskestykke, et halsterklæde, et slips eller noget helt andet. Du kan også bare være superhelt i dit helt almindelige tøj. Du synes måske, det er lidt pinligt at klæde dig ud, men tro mig, udklædningen bliver det mindst pinlige i dit nye liv som superhelt. For at redde verden, vil du være nødt til at være forud for din tid, tænke anderledes og gå imod strømmen. Du vil opleve, at folk kigger skævt til dig og ryster på hovedet af ting, du siger og gør. Så på med underbukserne og kom i gang.